Jeg har faktisk altid vidst, at jeg ville være advokat. Ikke at jeg skulle læse jura kun, men at jeg også skulle være advokat bagefter. Jeg tror, at der inde i mig er indbygget sådan en udpræget retfærdighedssans. Jeg skal have styr på, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Og så er man jo nødt til at beskæftige sig med jura. Og i sidste ende gå i retten. Jeg har altid set mig selv som procesadvokat, og at jeg skulle ned til domstolen, og så skulle man have en afgørelse. Efter et helt år på hjemmefronten, så er det jo ret skønt at komme ud og være et sted blandt andre mennesker og føre en samtale, udover det via en skærm eller på en telefon. Det er ret fantastisk. Så har jeg startet som advokatformægtig sammen for næsten 15 år siden. Den 1. september er det 15 år siden, at vi er på det samme lille kontor, samme store advokatfirma, startede vores rejse i advokatbranchen. Altså, jeg er rigtig glad for, at det kommer til at ligge sådan et sted som her, hvor der er noget historik. Altså bare det at gå her, altså gå herhen, hvor man, altså med de gamle historiske bygninger, elefanterne og så videre. Nu har vi sådan haft et start-up-år, hvor jeg har været her, og det har man kunnet se, at det kører rigtig godt. Altså derfor er det jo også, at det giver god mening. Altså der er forretningsmæssigt er det simpelthen fornuftigt og ligesom at have en bastion her også. Så. Vi har jo et kodex. For helt fra starten af sagt, at der er et kriterie for både at blive ansat og blive partner, det er, at man er et ordentligt menneske. Og derfor er det måske der, man starter og siger, at er der flueben ved det menneskelige, så er vi så langt. Og så kommer det andet, men det er sekundært. Ikke mindst når man bliver ældre, så bliver man mere opmærksom på, at sådan nogle gamle faglige bekendtskaber, de betyder mere, end man lige tror. Og at de mennesker, man ved, har en faglig og en menneskelig ballast, som passer ind i den måde, man synes, det skal være på, at det fylder mere og mere, som årene går. Så også i den kontekst, så er det simpelthen skægt, at det er ind det her sted. Det bedste ved at være advokat, det synes jeg er relationen til kunderne. Det er i virkeligheden det, der optager mig allermest. Det at være advokat, det er jo et tillidshverv. I dag, der synes jeg, det handler ekstremt meget om den personlige relation. Det gør det for mig, men det kan jeg også mærke, at det gør for kunderne. De vil gerne se den i øjnene, som har ansvaret for deres sager. Fordi det er jo for dem vigtigt. Det kan være økonomisk, at der er store værdier på spil. Det kan være samfundsmæssigt, at der er store værdier på spil. Så den personlige relation, den er blevet enormt afgørende. Og det er jo det, der ligger i tillidshvervet som advokat. Og at være betroet rådgiver.